Føling! Mand nede! Føling med kloksæt! Har det! NK, ryk med frem! Skal jeg 2 trukket væk? Jeg tager ham. Etter NK. Få 2 væk. Er du klar, NK? 5, kommer vi. Go! Hver sin side, hver sin side, hver sin side. Nej, ikke bedste mand, nu skal jeg et stykke. To er væk! Tak, venner. 3, vi har jer! Hvor er I smukke. Okay. Har vi indstik på vinden? Intet indstik. Det er jo bare mig. Det er godt dødt. Vil du frem og rydde? Ja. Så tager jeg en med frem og rydde. Ja, det er tak. 5. Nej, 4. 4 går med mig. 3, jeg tager 4 med mig. Hvad siger du så, bange? Er du klar, 4? Nå, det er du skulle lære 6. Ja, 4 klar. 3, vi går. 4, 5 er klar. Go! Go! Mand ned! Gør hånd! Du skal 1 væk!